Mit navn er Kasper Pedersbæk fra 3point.dk. Jeg står foran jer i dag for at præsentere et nyt videoformat, Halrummet. Det er et videoformat, som vi kan præsentere i samarbejde med 3.00-holdet, som gør det muligt for mig at stå her i dag og lave det her format. Så stor tak til 3. Point holdet Første punkt, som jeg vil tage igennem, det er tendensen tendensen er, hvad skal vi kalde det, Brøndby's formkurve, det aktuelle styrkeniveau, hvordan præsterer man. Og for at forklare det, så skal vi bruge et begreb, der hedder Expected Goals. Det er et analyseværktøj, og mange har nok allerede hørt det, hvordan det er i podcast, omtalt i tv eller læst om det på skrift. I bund og grund så er Expected Goals ikke noget, som er mere avanceret end som så. Det er noget, et begreb, som bunder i en ting, som vi alle sammen kender fra, fra fodbold og fra formidling af fodbold. Det er dybest set øh, afslutninger for og imod. Man er bare gået skridtet videre, og øh, expected goals er sådan set en statistisk, eller det er sandsynlighed for en scoring i en given position. Det fortæller os lidt om, når alle folk i gamle dage råbte skyd fra midten af, når havde bolden, så vidste vi godt, at den var expected goals, den var ikke særlig stor. Det er sådan set det, det handler om. Fordi over en kamp har du, lad os sige, i gennemsnit tror jeg, at Superligaen ligger på omkring 11 afslutninger per hold per kamp. Så man sige, det fortæller måske om en jævnbyrdighed. Men i virkeligheden handler det om, at det ene hold har alle sine afslutninger inden fra feltet af, hvor det andet hold laver afrige afslutningen fra midten af banen. Så er det jo klart, at over tid vil sandsynligheden for en scoring være højere, jo bedre positioner du afslutter i. På samme måde kan man sige, hvor meget magter et hold at afholde modstanderne fra at score, eller det vil sige komme frem til chancer, det fortæller også omvendt om den defensive styrke. Så ved at have de to tal, kan man sammenligne, jamen hvis du ligger lige, så vil du alt andet lige ligge med kampe, som ligger og balancerer på vippen og siger, okay over tid, så vil du ramme måske flere uregjorte, eller i hvert fald have færre, mindre sandsynlighed for at vinde, end hvis du genererer et højere forskel. Hvad forskellen er, og hvad tanden de underliggende parametre er, det, det, det er der ikke nogen grund til at komme ind på i dag. Vi skal holde det simpelt, og derfor får I den her basale intro Der er to begreber, der er væsentlige at få på plads. Der er expected goals, og så er der expected goals against, som er egne chancer og modstanderholdets chancer. Tag med de to ting og trækker fra hinanden, det vil sige egne chancer, trækker, trækker modstanderholdets chancer fra, så får du expected goals difference. Det vil sige den forskel er væsentlig at have i plus på den lange bane. For ligesom husholdningskontoen derhjemme, så kan du godt overleve en måned eller to på budgetkontoen, hvor du, har, hvor du, har, minus, det vil sige, du er i underskud, hvor det stadigvæk i sidste ende løber rundt. Men præsterer du som fodboldhold over en hel sæson og ligge i et mindre minus, og det vil sige, du, du skaber ikke rigtig mere end modstanderholdet, du, du ligger konstant lige under, hvad de skaber, så vil du over tid få faldet til gennemsnittet og så at sige, ryge ned på det niveau, som det forventes. Vi har haft nogle eksempler på det i nyere tid i Superligaen. Vi havde et Esbjerg-hold, som vinder bronze, men i virkeligheden lå lavere på deres expected goals difference, end de performede. Det så man til udtryk i næste sæson, hvor de jo forfaldt til, de, de forfaldt til det, som var forventet, og rykkede ned. Et andet eksempel er Lømby, som ligeledes præsterede over deres. Det er for at få en bæredygtig succes, er det vigtigt at ligge i plus på den her konto. Så er det næste ting, det er, en ting er, hvad du skaber af muligheder på Expected Goals Difference, men hvis ikke man også performer til det, så kan man tale om, at man har et potentiale, som ikke er indfriet eller omvendt, som jeg lige var inde på, man, man præsterer over ens faktiske potentiale. Det er væsentligt i forhold til at se, og hvorvidt man rammer det, det vil sige, at man skal helst performe til det, man præsterer. Det er den optimale situation. Første punkt, vi kigger på, det er tendensen. Tendensen er Brøndby's formkurve, og det er en analyse af, hvorvidt der er, hvis man kigger på de underliggende performance data, hvilken vej peger den aktuelle formkurve. For at kigge nærmere på det, så er vi en tur ind i excel -arket. Det er ikke nogen raketvidenskab, at resultatmæssigt var indledningen på sæsonen ikke så god for Brøndby resultatmæssigt så kan man stille sig selv spørgsmålet, underpræsterede man? Var der potentiale til mere? Og hvis vi kigger på det, som jeg kalder for potentialelinjen, altså expected goals difference, hvor vi kigger på, har man, skabt, har man givet sig selv en god mulighed for at score flere, hvad hedder det, mere end modstanderen, så fortæller den også, at der sådan set var fairness i resultaterne. Brøndby præsterede ganske ikke bedre. Man kunne ikke forvente statistisk set at score flere mål end modstanderne, hvilket man heller ikke gjorde hvorfor man også manglede sejrene. Hen omkring rundt 9-10 stykker begyndte hvad hedder det, Brøndby med Niels Frederiksen i spidsen lige så stille at finde ind i den rytme og i den taktiske organisation, som gjorde, at man igen formåede at skabe et plus på expected goals difference. Man formåede at løfte den op i plus, et fornuftigt plus. Man plejer gerne at påregne, at hvis man ligger på et plus på omkring 0,25 expected goals per kamp, det vil sige, at man giver sig selv en, cirka en, stør, en stor chance med en modstander på kamp, så ligger man med en god sandsynlighed for at vinde kampen, det vil sige, at man giver sig selv muligheden. Brøndby løftede også resultaterne. Midtvejs i efteråret, som sagt, der lysner tingene. Men op mod jul oplever man igen et dyk. Man ryger ikke ned i et minus, men man ryger ned i en øh, performance, som gør, at man med retfær vis retfærdighed godt kunne argumentere for, at 3-4-5 kampe kunne være endt med pointtag, hvad sig det så uafgjort eller nederlag, øh, uden at det havde været noget, som man kunne ville rynke på brynden af, hvis man kigger på de underliggende parametre. Men Brøndby tog altså stadig sejrende, og der kan man tale om, at Brøndby op mod jul havde en, et vis element af overpræstation, eller spillere, som ganske enkelt red på et momentum, og det er vel ikke nogen hemmelighed, at Ure spillede en kæmpe stor rolle i det. Efter jul øh, har Brøndby øh, i perioden der, formået igen at løfte sig op til et stabilt plus man har fortsat hentet sejrene og man ligger altså med en potentialelinje og en performance linje som går hånd i hånd, hvilket, tegner, hvilket peger mod at Brøndby er i en sund udvikling, og man med rette kan have en forventning om at Brøndby er på rette vej. Med andre ord, Brøndbys nuværende formkurve er positiv, og man er i en fin udvikling, som peger fornuftigt forud for de afgørende kampe i grundspillet. Siden sidst er et øh, tilbageblik på den periode, der har været, og den udvikling, vi eventuelt har bemærket undervejs, eller de tendenser, der har været undervejs. Der er et øh, Brøndby før og et Brøndby efter uger, og det er den udvikling, vi i første omgang skal se nærmere på i afsnittet siden sidst. Mange siger, at julen bragte velsignet bud. Det kan godt være, at den gjorde det, men den bragte også en ændring hos Brøndby, en nødvendig en af slagsen. For uden uger skulle Niels Frederiksen og trænerteamet gentænke den offensive gameplan. Niels Frederiksen og trænerteamet lavede deres justeringer, og man havde for, hvis vi kigger nærmere på Brøndby før jul og Brøndby efter jul, vil vi kunne se de forskelle, der er. Hvis vi tager et kig på Brøndby før jul, og det vil sige med Michael Ure på holdet, så var man i spillet med bolden for fødderne. Var man typisk har man positioneret vingbakkerne på egen halvdel, cirka på linje med sekseren, som dannede med andre ord en linje på tværs af banen her. Man lod bolden cirkulere i bagkæden, før man havde. Ja, oftest bruges til at finde med en aflevering frem i banen, til at finde angriberne i den side, der så søgte et løb i rummet mellem bak og stopper hos modstanderen, eller byder siden af en eventuel uh, træmandsbagkæde hos modstanderen. Det vil sige, at angriberen ville søge i det her rum for dermed at komme til afslutning. På samme måde havde man oftest ugerliggende i venstre side som tog de samme løb ind i bagrummet bagved bag ved modstanderen stopper og kom til afslutning efter en direkte bold fra mange gange bagkæden og især øh, vingbakkerne, hvor Brugs i mange afleveringer frem af banen. Brøndby i foråret, hvis du tager et kig på dem, der har Nils Frederiksen justeret på opsætning af holdet. Man har flyttet vingbakkerne, med, når man har bolden, op på sidste linje, og man har som udgangspunkt har man haft en centrale angriber i en 3-4-3, og der har vi, ser vi så oftest, at det er en slemane, som falder ned i banen for at finde mellemrummet, mens vingbakkerne holder bredden i hver sit siderum. Samtidig med, at man har de to angriber liggende inde centralt. Det giver Brøndby en flade på tværs af banen og angribe i, det vil sige, at man, er, at man forsøger ikke at penetrere modstanderens bagrum centralt i lige så høj grad. Man har tror på, ja, som sagt, hele bredden af banen. Det giver nogle andre strenge at spille på, og det gør også, at vingbakkerne øh, kommer langt mere offensivt med i spillet. og det er jo også en, plan, en del af den plan, som Niels han har tidligere omtalt. Han forventer et større offensivt bidrag fra netop vingbakkerne, og det er jo kommet til udtryk allerede i, allerede i sæsonen nu, eller i forårskampene, hvor man i kampen i Nordsjælland ser en Kevin Mensa, der er oppe og lave en assist til Silmanes mål, og man har en brus, der scorer til 2-0. Man forsøger med andre år at sætte vingebakkerne mere offensivt i spil ved at skubbe dem frem på sidste linje. Man beholder to centrale midtbanespillere, som der så ligger et større offensivt opgave på med de samme, men stadigvæk har man den solid soliditet i bagkæden med de tre stopper bagtil. Det afgørende er, man skal bemærke vingbakkernes høje positionering i banen. Der har også været en vis fleksibilitet at spore fra, hvor man havde den sikre opskrift i efteråret har Nils Frederiksen som sagt været tvunget til at gentænke en stor del af gameplanen i foråret. Senest i opgøret mod Silkeborg, hvor man jo, og det var en indretning efter modstanderen, ændrede sit udtryk øh, undervejs i kampen, så man får at forsøge at øh, stikke Silkeborgs offensivspil med bolden mere. Det, som Nils Frederiksen helt konkret gjorde i opgøret, det var, at han flyttede fra at presse med to angriber og den her, ja, du kalde det, man kan kalde det falske nier bagved. Så gik man ganske enkelt over til at presse, kun med en øh, angriber, trak de to ind bagved, og gjorde banen kompakt, så man reelt set spillede. Man gik mand-mand på siderne, på vingbakkerne, med, med Silkeborgs øh, hvad det, tilsvarende bak fra deres bagkæde, og så inden central, hvor at Silkeborg havde Helenius, og så havde de tilsvarende Wallis liggende, sammen med Sebastian Jørgensen, og Mark Brink, og Oggesen. Så udlignede Brøndby det nummeriske overtag Silkeborg, ellers genereret ved at have fire centrale spillere, ved ganske enkelt at lukke rummet ned, så man kan sige, at man neutraliserede hver spiller, fordi ellers opstod udfordringen i, når stopperne, når Helenius var den eneste angriber, så var, havde Brøndby tre stoppere, som kunne kigge på hinanden, mens Silkeborg skabte overtallet ned i Brøndbys mellemrum her, og på den måde fik gjort det svært for Brøndby for at skulle stopperen skubbe med frem, og efterlade bagrummet at løbe i, eller skulle midtbanespilleren løbe med den og åbne rummet for den bagved. Men Nils, han løste altså ved at trække de to ned her, så man med en lille firkant inden centralt i banen udlignede Silkeborgs overtag, og på den måde gjorde det øh, en mere lige anden halvleg, om end det stadigvæk ikke var noget, der flød, og det var en, en, del indretning på modstandernes præmisser, men man formåede altså at stikke Silkeborg til en vis grad. Kaspers usynlige spøgelse er en, et fokus på en spiller, som ikke nødvendigvis er, er usynlig, men som på en eller anden måde har gennemgået en udvikling, eller hvis rolle er ændret sig, øh, og som der er grund til at sætte et særligt fokus på. Den spiller, som øh, der bliver sat særligt fokus på i dag, det er en af Brøndbys egne udviklede spiller. En spiller, som har været en tur, øh, lidt på en, en hvad skal vi kalde det, rundt omkring, han var forbi Roskilde, før han kom tilbage og blev omskolet og spiller vingback nu og det er nemlig Andreas Bros. For hans rolle har fået et markant øh, løft eller ændring fra efteråret til foråret. Andreas Bros nye rolle er kommet til udtryk i blandet afslutninger, hvor han i efteråret brugte 17 kampe på at generere det samme antal expected goals som Andreas Bros nu har dobbelt her i de første tre kampe i foråret. Når Andreas Bros får genereret øh, en, en højere expected goals øh, værdi for hans afslutninger, kommer det også på baggrund af, at han kommer i bedre positioner at afslutte fra. Fra et udgangspunkt lavt i banen på egen halvdel, kommer han altså tættere på modstandernes mål. Hans udgangspunkt er, at han, han starter sin offensive løb tættere på modstandernes mål og får bragt sig selv i bedre positioner at afslutte fra. Det kom senest udtryk i kampen mod Nordsjælland, blandt andet, hvor han jo scorede til 2-0. Hvis vi tager og vender blikket mod taktiktavlen, så betyder det altså, at brugs fra en udgangsposition i efteråret, oftest på egen halvdel, er blevet bragt frem på sidste linje her, sammen med de to angriber centralt og sin kollega Vingbak i modsatte side, så man altså danner, Brøndby Mandor danner en frontkæde af fire spillere, hvor vingbakkerne altså bliver bragt helt frem på forreste linje, og Brøndby spiller en afart af en 3-3-4, når man er i boldbesiddelse, ved at man er så aggressiv og øh, skubbe så langt frem i banen. Forskellen fra efteråret har været, at hvor Bos i efteråret var spilleren, der leverede afleveringen frem i banen, så har nu blevet spilleren, der står højt i banen og får bolden fra, i foråret har det været Hegheim oftest, og dermed er på forreste linje. Brugs er dermed kommet i højere positioner i banen og har på den måde kommet ned bag ved forsvarskæden, modstanderen, og kan slå flere øh, cutback-afleveringer ind i feltet, fordi hans udgangspunkt er højere i banen, giver det sig selv, så han korter til mål, det vil sige afleveringen frem i banen, skal han ikke løbe lige så langt efter, og han kan udnytte sin fart over for sin direkte modstander. Der bruges Armando, er andre gået fra at være leverandøren, til at være den, der modtager afleveringen højt i banen, og kan dermed øh, er rykket et skridt frem i fødekæden, så han også er den spiller, der lægger assisten til afslutningen. Værvsigten er den del af halvrummet, hvor vi kigger på den kommende øh, tids kampe. I den her udgave, der kigger vi nærmere på de sidste to kampe i grundspillet, som er mod AGF på søndag og ugen efter mod OB i Aalborg. AGF's muligheder for en top 6-placering hænger i en tynd tråd, og de er presset til at skulle levere sejre, to af slagsen. Der er ikke har råd til fejltagelser. Så hvad kan Brøndby forvente sig af AGF på søndag? Jamen, det sandsynlige scenarie er, at AGF vil stille sig afvendende an. De vil ikke risikere noget fra starten af kampen, fordi de skal bruge et resultat død og pine. En anden tendens i AGF's spil er også et markant udtryk i forhold til, hvem de møder. For AGF mod modstander, der er meget på bolden, kontra en modstander, som AGF selv tænker at kunne dominere på bolden, er to meget forskellige AGF-hold. Det kommer til udtryk i det, som hedder PPDA, som er en angivelse af hvor aggressivt et tryk, og altså pres man lægger på modstanderen. PPDA betyder, hvor mange afleveringer man i gennemsnit tillader modstanderen, før man foretager en defensiv aktion. Det er værende et pres, det være en duel, det er på en måde hvor man forsøger at erobre bolden fra modstander eller i hvert fald lægge tryk på dem, så de ikke kan udvikle spillet frem af banen. AGF, øh, hvis vi tager de tre kampe her i foråret som udgangspunkt, så har man i kampene, hvor de møder henholdsvis Sønderjyske og Vejle, der har man ligget med et aggressivt tryk omkring 6 afleveringer tilladt til modstanderen, før man lægger et tryk. Men, da man møder Nordsjælland, der er man bevidst om, at Nordsjælland er gode på bolden, og man er bange for at blive fanget i deres opspil og blive spillet forbi det første pres. Hvorfor AGF er helt nede på et tal, der hedder 12 afleveringer til modstanderen, før man lægger et pres? Hvilket er ganske interessant at tænke på for Niels Frederiksen, for hvor aggressivt skal man så lægge, for hvordan skal man gribe kampen an, jamen, man møder formentlig et AGF-hold, som lader Brøndby være meget på bolden indledningsvis i kampen, for at lokke Brøndby frem på banen, efter man vil slå dem, eller man vil ramme på en omstilling øh, til en af deres hurtige kandspillere. AGF spiller på mange måder øh, den samme taktiske variant, med et forskelligt udtryk i, alt afhængig af, hvem man møder. AGF's udgangspunkt hedder i øh, princippet 4-3-3, men igen, som man har også omtalt øh, mange gange før i diverse udsendelser, så afhænger det ikke af tal på en skærm, men det afhænger af, hvilke roller man tildeler spillerne. Man kan spille en 4-3-3 med offensiv kanter, en angriber centralt, og to 8 og en 6'er, der lukker af på midtbanen. Det er også det udgangspunkt, at AGF spiller i de kampe, hvor de forventer at dominere på bolden. Men mod Brøndby skal man nok forvente, at AGF spiller i noget, der mere hedder en 4-1-4-1. Det vil sige, at man har en Nikolaj Poulsen, der ligger som en spoiler inden centralt i mellemrummet, og skal, og skal patruljere og sørge for, at den falske 9 for Brøndby får bolden. Og så har man trukket kanterne ned, så man reelt set spiller med to fire blokkæder foran hinanden. Brøndby skal altså møde, forventes at møde en modstander, som pakker sig ned, og hvor man skal være god til at finde mellemrummene. Og her er et område at angribe, kunne være mellemrummene ude i siderne, hvorfor er at kunne sagtens være en, en, mulighed, som Niels Frederiksen ser lidt af den, man så i Nordsjælland, hvor man netop har, hvis vi tager Brøndby her, en falsk nier, som står herinde, og hvor man så har de to sideangriber, som kan søge ned og tvinge AGF til enten at få stopperen til at skulle gå frem i duellen, åbne rummet bag ved ham og løbe i, eller hvis det er, hvis det er bakken, som går ind og dækker af, så er der en vingebakke for Brøndby, der skal udenom. Eller hvis det ganske enkelt er midtbanekanten, som går ned, jamen så åbner det rummet her og kan få et tidligt indlæg fra Brøndby's bak, eller fra Vingbak. Det er, hvad vi forventer at se fra, fra AGF på søndag. Ugen efter, der går turen til Aalborg. Og det er en helt anden størrelse, for OB er, har jo netop for nylig fået en ny træner. Lars Friis er kommet til at overtage. Så hvad er det, man skal gå, hvad er det, Brøndby går ind til i Aalborg? Hvis vi tager udgangspunktet og kigger på Lars Frises tidligere mandskab Viborg, så er det mange indlæg. Det er et tidligt indlæg, og det er til en fysisk stærk spiller i boksen med offensiv spil, midtbanespiller, der tager anden boldene efter duelspillet inde centralt. Det kunne meget vel tænkes at være den samme model, som man skruer op for i Aalborg, når Brøndby kommer på besøg. Så OB kan spille reelt set uden risiko. Man, er, man har sikret sig top 6. Og man har i Ivar Fossum en utrolig klog midtbanespiller, der er god til at komme fra andet led at løbe ind i feltet og tage de her nedfaldsbolde, eller at komme til afslutninger, hvor han kommer løb på indlæggene og søger bolden netop andet for anden led, så hvor angriberen ligesom tager fokuspunktet fra stopperne, så kommer Fossum dumtende ind i feltet. OB kommer nok til også at lokke Brøndby frem på banen, og hvis ikke Brøndby er aggressiv i presset, når de spænder er på bolden, så vil man formentlig søge en, et tidligt indlæg til en fysisk stærk angriber, som så vil enten skulle komme frem til afslutning eller lægge den af til en. For eksempel som som jo i den grad er en af OB's fejlste spillere. Hvad vi skal være opmærksom på, det er, at OB i efteråret og indtil nu i sæsonen har leveret en vis grad over evne. Man har scoret flere mål, end man statistisk set burde, og man har indkasseret lidt færre, end man også kunne forvente. Så hvad er det for et OB-hold, man møder? Det er et OB-hold, som der er bestemte muligheder mod. Brøndby skal have troben, og en mulighed for at troben vil i den grad være at komme ud og løbe på bagsiden eller mellemrummet mellem deres stopper og deres baks. Og især hvis vi spiller med vingbaks, nu igen, Lars Friis er ny træner, vi ved ikke helt præcis, hvad det er, han kommer op med. Men altså, man skal ud og søge bagrummet siden, og der kunne et par hurtige angreb for Brøndby sagtens være nøglen til at få et resultat i Aalborg. Ligesom man på den måde søgte at løbe i bagrummet på Nordsjællands vingbaks, da man mødte dem i Farum for nylig. Det var slut på første afsnit af Halvrummet, et videoformat, som er skabt takket være og i samarbejde med 3 holdet, et erhvervsnetværk med eller for virksomheder med et blågul hjerte. Vi siger tak for denne gang og på gensyn om en måned til næste episode af Halvrummet.